Du tænker sgu da overhovedet ikke på klimaet. Så lad sgu den skrald for lige der og tage og samle den op. Men der er jo meget større problemer i verden. Altså prøv at tænke på atomaffald. Stop lige. Hvad sagde du lige? Atomaffald? Prøv lige at se min vildt fede YouTube-video om atomaffald. Okay, så hvad er atomaffald? Så atomaffald er noget radioaktivt materiale, som mangler isotopen uran-235. Og når den mangler isotopen uran-235, så kan den ikke skabe en kædereaktion. Fission er, når en ustabil neutron rammer for eksempel uran-235. Det, der så sker, det er, at uran-235 den henfalder, og så deler den sig i to, som man ser her på modellen. Det, der så sker, det er, at de bliver skudt ud, og så deler de sig i en masse. Det her, det skaber energi og varme, og det varmer vand op, som så bliver til damp. Det bliver så skudt ind i en turbine, som skaber elektricitet, og det er det, vi kalder for atomkraftværker i dag, og det er det, vi kender det som. Okay, så jeg vil gerne lige forklare, hvad en kædereaktion er. Så en kædereaktion, lad os bare tage for eksempel med uran-235, det vil sige mest, eller det er en af de mest normale isotoper, vi har. Så lad os sige, at den her uran-235, den skyder en neutron afsted, som der får en anden uran-235 til at splitte. Det er også kaldt fission. Når kernen spaltes, frigiver den energi til 2 mindre atomkerner og 2 til 3 nye neutroner. De nye neutroner kan ramme andre 235 kerner og få dem også til at splitte. Hvis det fortsætter uden stop, får man en selvforstærkende proces. Også som en kædereaktion. Hvis man kontrollerer den som et kraftværk, får man energi. Hvis den er ukontrolleret, kan den eksplodere. Som vi ser i Tjernobyl for eksempel. Okay, her har vi et atomaffaldbeholder. Så herinde i midten selve, der har vi selve brændsel. Og udenom det brændsel, så har vi et lidt tyndt metallag. Og udenom det har vi et betonlag og et blylag, som der så efterfølger med et stållag. Den her beholder, den er rigtig, rigtig stærk. Den kan holde til et tog, eller tog bliver testet til at køre ind i de her beholder, så de kan prøve at se, om den holder til det, og det kan de. Det er også det, der holder vores atomaffald sikkert, og ikke kommer ud og beskader miljøet. Så det er også det, vi graver ned i jorden, eller ind i gravklipper, så blive holdt. Okay, voiceover Ulrik her, så jeg vil lige forklare, hvilke typer radioaktive affald der findes. De hedder lavradioaktiv affald, mellemradioaktiv og højradioaktiv affald. Lav- og mellemradioaktivt affald indebærer, at det primært indeholder kortlivede isotoper med en halveringstid på op til 30 år. Det vil sige, at man skal isolere det i ca. 200-300 år. Højradioaktivt affald betyder, at det er isotoper, som kan eksistere i 100.000 af år. Et eksempel på en højradioaktiv isotop i atomaffald er uran-238 med en halveringstid på 4,5 milliarder år. Der er 2 måder, hvordan vi opbevarer vores atomaffald på. Der er den overfladiske måde, og der er den geologiske måde. I den overfladiske måde, det betyder bare, at vi har bare de her rum, der graver lidt ned, og så de her atomaffald, det blev kapslet ind i de her små barrierer, som jeg snakker om tidligere. Men der er også en risiko for den overfladiske måde, og det er, at det ikke virker i utrolig lang tid. Det er kun en midlertidig løsning, der kun virker i 50-100 år. Og så kan det også meget nemt blive påvirket af vejret, naturkatastrofer og også menneskefejl. Så er der også den geologiske måde. Den geologiske måde, det betyder bare, at den er blevet sat ind i sådan klippesprækker på bjerge eller sådan noget. Det virker meget længere. Det kan virke op i 1000 år på den måde. Men der er også den risiko, at hvis de her bjerge, eller de tektoniske plader, de rykker sig, så kan de godt få se, at det her atomaffald, det siver ud i grundvandet. Okay, så hvilke isotoper består af radioaktivt affald af? Så til at starte med, inden man putter det ind i en reaktor, så er der cirka 96% uran-238 og omkring de 4-5% uran-235.
Og efter man har puttet det ind i en reaktor, og man har taget det ud igen, når man har brugt alt uran-235, så er der cirka de der 95% uran-238 tilbage, og en lille smule 235, fordi man kan ikke bruge det hele. Og så er der restprodukterne fra uran-235, når de bliver spaltet. Så det vil sige cesium 137 og sådan noget. Og så er der også en lille smule plutonium 239. Den er også fissil, den kan også blive spaltet. Så den er med til at skabe en kædereaktion. Men den bliver ikke skabt så meget, fordi at det kræver, at et uran-236 atom henfalder 2 gange. Så det er meget sjældent, at det sker, men det kan godt ske. Okay. Nu vil jeg forklare, hvilke faser atomaffald går igennem, efter det er kommet ud af en reaktor. Så efter atomaffald er kommet ud af en reaktor, så sætter man det typisk ned i noget vand i cirka 5 år, for at køle det ned, fordi det er typisk rigtig varmt. Og bagefter så prøver man det ned i noget tørt opbevaring i cirka de der 100 milliarder år. Ulrik, lad mig lige fortælle lidt om, hvorfor vi i Danmark, om vi skal acceptere eller om vi ikke skal acceptere atomaffald. Så faktisk i Danmark, der har vi faktisk haft atomaffald i 00'erne på Risø. Men som sagt, det blev lukket i 00'erne, så det har vi ikke mere, men vi kan jo ligesom ikke komme af med det atomaffald. Men Danmark, de producerer faktisk ikke noget atomaffald, fordi vi har ikke nogen atomkraftværker her i Danmark. Og hvorvidt om der skal være atomkraftværker her i Danmark, eller om der ikke skal være, det er jo sådan set ikke os til at bestemme, det er jo mere politikerne. Og det er faktisk et rigtig debatteret emne lige nu, når man taler om klima og fremtiden for klimaet. Der er nogle partier, primært den røde blok, som mener, at vi skal have sund, grøn energi, og det kan man for eksempel få fra vindmøller. Så har vi blå blok, som er mere over til atomkraftværker, som gerne vil have, at vi skal have atomkraftværker i Danmark. Men så må vi jo se i fremtiden, hvad det bliver til. Skakmat. Okay. Kan man genbruge radioaktivt affald? Det korte svar er ja, det kan man godt. Der er blevet lavet studier af Argonne National Laboratory i starten af 1960'erne, hvor man beviste, at man kunne adskille forskellige isotoper fra atombrændslet. Og på den måde var der også problemer i forhold til atomkrig og sådan noget, fordi at som jeg ved, så er der også en isotop, der hedder plutonium 239, som man også bruger til atombomber. Så man vil ikke risikere at skabe en ny atomkrig med den her teknologi. Så man var lidt hesitant til at bruge den her teknologi til at genbruge atomaffald, og derfor gør vi det ikke i dag. Elias? Ja? Hvordan kan man mindske mængden af radioaktivt affald i fremtiden? Ja, altså det her emne, det er jo diskuteret rigtig meget, og det er noget, som bliver sat fokus på rigtig meget, og det er noget, der også bliver rigtig meget forsket i. Rigtig mange lande sætter penge af til forskning i det her emne, fordi at radioaktivt affald, det er måske ikke det sundeste for klimaet. Det land, som gør det allermest, altså sætter penge af til forskning af emnet, det er USA. De sætter rigtig mange penge af til det. Det skulle man ikke tro med Trump, som tror, at klimaet og alt det her, det bare er noget lort. Men de sætter faktisk rigtig mange penge af til forskningen af det. Så kan man også tale om den nyudviklede teknologier, hvordan teknologierne bliver brugt, og hvor lang tid tager det for dem at blive bygget. Dem, som har været rigtig gode til at bruge de her nye teknologier og skabe dem, det er for eksempel England. Herefter er de efterfulgt af for eksempel Frankrig og Japan. De er også rigtig dygtige til at bruge de her nye teknologier, de har fået rigtig meget gavn af dem. Så rigtig mange lande er begyndt at ligesom, gå i deres fodspor og bruge udviklingen af nye teknologier, fordi de bliver brugt meget, og det er til stor gavn for de lande, som nu bruger dem.
for jer, så I reelt set kan se, hvad det er, vi faktisk taler om, og I kan se det lidt bedre for jer selv. Så i dagens forsøg, der vil vi gerne teste, når det er, at man putter de her tønder med jord ned i radioaktivt affald, vi vil gerne teste, om vand kan trække igennem. I dagens forsøg, der bruger vi vores egne materialer, vi bruger jord og ler, men selvfølgelig i de rigtige tønder, der bruger man meget stærkere materiale. Så, nu går vi ind til forsøget. Okay, så nu er vi kommet ind til vores forsøg, og vi vil nu vise jer, hvordan vi gør det her. Det var det, jeg talte om med, at vandet der kan sive igennem, så nu vil vi teste af. Vi har noget vand med noget gult frugtfarve, som vi nu vil hælde i vores lerblanding og jordblanding. Så det gør vi her. Vi kommer lidt i lerblandingen, cirka så meget, og vi kommer lidt i jordblandingen, cirka så meget. Vi kommer lige lidt mere herover. Sådan der. Nu skal vi se, om det kan sive ned. Vi kommer lige lidt mere ned i jordblandingen. Ser vi her, at det siver faktisk rigtig flot ned. Se her over leren. Den er lidt mere fast. Der er ikke så meget, der er gået ned endnu, hvor man derimod kan se på jorden, at det er gået helt ned. Vi kan prøve at hælde lidt mere på. Vi kan faktisk se, at der sker faktisk slet ikke noget som helst. Det er da ret fascinerende. Hvordan kan man opbevare atomaffald på en sikker og bæredygtig måde? Så man kan starte med at indslutte det i sådan et tykt lag beton, fordi beton den er rigtig god til at afskærme strålingen, ligesom bly er. Og så kan man sætte det ned i nogle tønder, for at den her indslutning den ikke skal gå i stykker. Så selv hvis der kommer jordskælv eller et eller andet naturkatastrofer, så vil der ikke ske noget med den her tønde. Og bagefter så kan man grave et 500 meter dybt hul, og så kan man putte det derned, og så kan man egentlig bare glemme alt om det. Altså der skal selvfølgelig være sikkerhed i forhold til om området er geologisk stabilt. For eksempel hvis der er jordskælv, for eksempel i Japan, så kan man ikke bruge den løsning, fordi altså jorden den bevæger sig hele tiden, og altså der er jo risiko for at det sprækker og sådan noget. Men for eksempel her i Danmark, så har vi geologisk stabilt. Og som vi så her på vores forsøg, så vi har jo masser af ler i Danmark, så og leren den stoppede ligesom regnen for at komme ned. På den måde kan der ikke komme vand ned i tønden. Okay, så når vi snakker om atomaffald og isotoper, så er vi typisk i tale om uran-238, som der udleder alfastråling og gammastråling. Og det er også det primære, vi snakker om, hvor vi er i tale om atomaffald og kraftværker. Så nu vil jeg forklare, hvad fusion er. Fusion er en anden form for atomkraft, som faktisk ikke kan lade sig gøre, men det er alligevel vigtigt at tale om, fordi hvis fusion var muligt, så ville det løse alle vores problemer i forhold til atomaffald. Så fusion er, i stedet for at spalte et atom, så samler man et atom. Og det skaber faktisk lige så meget energi som fission, hvis ikke mere. Og hvis fusion var muligt, så kunne man jo samle et atom i stedet for at spalte det, og så ville man ikke have at gøre med isotoper, og så ville det slet ikke være radioaktivt. Ja, og så vil affaldsproblemet slet ikke findes. Og det er blandt andet, hvad der sker inde i solens kerne, og det kræver så høje temperaturer, at det ikke er muligt på jorden. Okay, så er det tid til vores perspektivering. Så vi har valgt at perspektivere med Fukushima i Japan. Så i 2011, den 11. marts, der var der et kæmpe kraftigt jordskælv, der forårsagede, at det atomkraftværk i Japan i Fukushima eksploderede, eller ødelagde sig selv. Det forårsagede så, at der er en masse kemiske eller radioaktive stoffer, der kommer ud i luften og ud i atmosfæren omkring Fukushima.
Det her, det ledte så til, at mange lande begyndte at spørge det her spørgsmål. Er atom egentlig sikkert? Vores begrundelse og vores undersøgelse er, ja, det er stadig sikkert, men vi er stadig nødt til at regulere det godt nok, til at vi kan beskytte vores miljø og vores mennesker. Og den her eksplosion eller ødelæggelse af atomkraftværket, det gik også til, at hele Tyskland var nødt til at også lige stoppe produktionen af deres atomkraftværker et stykke tid. Så den her eksplosion, det viser bare det forfærdelige egentlig, hvad der kan ske. Men det er jo også egentlig 1 million chance, at det kan ske. Og det var bare virkelig uheldigt med det her jordskælv og den her tsunami, det kom. Så du har nok lagt mærke til, at der ikke er noget lyd på den her video, og det er fordi, at Elias ikke har sendt den til mig. Så i stedet vil jeg bare læse det højt. Så i denne video har vi forklaret, hvad atomaffald er, hvordan det ser ud og hvordan det opstår, hvordan man behandler / opbevarer det på en bæredygtig måde og konsekvenserne omkring det. Vi har fundet ud af, at man godt kan genbruge atomaffald og hvorfor man ikke gør det, og at Danmark faktisk har højradioaktivt affald i Risø på nuværende tidspunkt.